du også til sådan en tyk baby. Hej, det her det OQ8i. Ja. Nej. 8i. Fuck, jeg har sagt forkert hver gang. Nå. I skal se min nye mikrofon her i dag. Ja. Det er specielt i den her. Den hedder hvad hedder den nu? Logitech. Det er en Logitech Desktop USB. Den er beregnet til Skype, hvis du trykker her. Hvis du trykker på den, så kan man ikke høre en og... Taber! For satan. Men jo, sådan ser den ud. Og den skal helst ikke være alt for tæt. Men jo, den er rigtig god. Det er den fedt, at I så i den anden video. Håber I subscribe. Hej hej.